Jeg hader det her. Okay, så lad mig lige forklare, hvad der egentlig skete lige før. Hej alle sammen, og velkommen til den her vlog. I dag der er det den 5. Hvad? 100% opladt, ja. Det er den 5. september, og det er faktisk i dag, at jeg præcis er 5,5 år. Jeg har lige pakket mine ting. Det her, det er mine pakker fra min sellout. Der er faktisk også nogle nede i min rigtige testerbank i plads. Og jeg skal i dag med min klasse årgang hen i Fælledparken på Østerbro. Hvad? Okay, det var en blanding af Østerbro og Østerbro. Jeg skal ind i Fælledparken med min årgang på Østerbro, og så skal vi hygge. Så jeg har taget sådan noget lidt fedt tøj på. Og så er vi ready to go. Godmorgen, vloggen! Nu er vi i skole, eller ikke lige nu. Vi går i spilleriet. Det er rigtigt. Hvorfor går vi her, Maja? Det er fordi, vi skal på tur i dag. Ja, hvad skal vi lige nu? Nå, hvad skal vi i Fakta? Fordi, hvorfor går vi lige nu? Maja, jeg skal dreje hovedet. Skål. Det var utroligt sejt, så lige nu står vi på... Er der vlog? Se, hvor vi står henne. Lige nu, der står vi... fucking lortehed! Det er Louises vlog. Vi skal ind og løbe. Jeg ved ikke, om Louise har fortalt om det. Vent, hvad vlogger du, man? Nej, det er Louise. Det er Louise. Okay. Hvad, Louise? Fuck, er det for noget her? Hvad er det for noget lys? Jeg kan ikke lige finde ud af det her kamera. Det er kamera. Det er ret meget kaos lige nu. Hey, nye tider. Nej. Vil man stadig? Louise, du får det aldrig tilbage. Tak. Hvad sker der for isoen? Louise, du skal have den nye kamera. Ej, Louise, jeg synes, det er et mærkeligt vlog, fordi der er de der børn bagved og sådan noget, ikke? Så nu vlogger mig Phil lige, fordi vi gang. Vi kan lige op til mini Obama og det der. Obama? Er det Baba? Hvad så? Jeg er ikke Obama. Jo, mand. Ja, jeg vlogger for Louise, fordi hun ikke selv tør. Ej, ja. Vi er i Fælledparken lige nu. Og vi sidder lige på, fordi jeg har lyst. Hej, Maldau. Maldau. Lige nu, der spiller alle fodbold. Hej, Vilas. Vi synes, det er lidt tørt. Åh, Vilas! Nej. Jo, der dommer! Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Vi har en sneaky plan. Det er det sjoveste nogensinde. Vi skal bare gå ind og irritere, hvis den tager bolden og løber væk og sådan noget. Sille, hvem gør det? Hvad er det? Vlog. Nå, jeg tror, du har hørt det billede. Hva? Er der overhovedet noget for mig og en pige som dig? Vi spiller rundbold, og vi vandt. Vi vandt. Og nu skal vi æde mad. Nu tager jeg lige over igen her. Hej Anton. Eller vil du godt være med? Ja. Anton, hvordan har du det i dag? Fint nok. Hvad fint har nok. Du med på madpakken? Tak så. Gulerod. Smager det godt? Smager fint. Tror du, er? Baby, baby, one more time. Det tak, Melle. Hvad så, Karo? Vil du være med? Nej. Sidste gang var det ude på Next, og nu er vi, hvad hedder den her park? Fælde. Hallo, lad mig tro, jeg er noget. Melle. Nej, du skal nok vise noget, selvom du har glemt din fingestang. Skal I lige høre noget forfærdeligt? Jeg var derhjemme, og jeg glæder mig så meget til min fine stang, og nu har jeg glemt den. Det er en fucking fine stang, Maja. Er der en tæt på? Der er Netto derovre. Du bliver bare far vild, du lille. Undskyld. Skal vi være med til frisbee? Theodor, vil du godt være med? Hvad laver du? Går det? Du skal... Er du startet på YouTube, Maja? Nej, det er Louises. Nå, halløj. Så spilles der. Vil du tage over lidt? Ja. Så. Tak, Theodor. Hej. Vent, jeg skal lige føre en vild optagelse her. Kan man zoome? Åh, nej. Theodor. Bare bag til dem. Theodor, tjek hurtigt. Maja. Slap af, du er vild, Maja. Jeg troede ikke, du var så god. Jeg var vildt godt. Vi kan lige prøve at gå rundt og se, om der er nogle andre, der vil tale med mig. Hej. Nå, derovre. Er du okay? Ja, så der er lige taget nogle vilde optagelser. Hej, min YouTube-kanal. Kan du godt huske dengang, hvor det var, du gik til springgymnastik? Ja. Er du okay? Lad os lige løbe hen og tage det deres frisbee. Hej Mi, velkommen til i dag. Far, jeg vil godt sige undskyld på forhånd, fordi at jeg har venner på PC, mens jeg er syg. Jeg har fået lov. Oh. Men nej, det skal vi ikke med. Ligegyldigt. Hej. Hvor sidder vi? Vi sidder igen på min swag 1-2-3. Tavler. Smukkeste udsigt. Du skal have smukkeste udsigt, så skal du filme her. Er det udsigt? Ja, nej. Det er det flotteste udsigt. Ej, er det okay at blære mig sådan? Ja. Nej, det er ikke min. Jeg har ikke flot, men
Seriøst, man kan virkelig se ud over hele København. Emil, du skal bare være glad. Er det sådan her, den filmer? Jeg synes, du trykke på den der knap. Jeg har trykket. Ja, den filmer nu. Der står 7, 8, 9. Har de nogen måde hætte? Okay, så jeg skal lige prøve at fornemme, hvordan det er sådan der. Holder du den sådan her? Må du godt holde den sådan her? Ja. Hej venner. Jeg kunne godt være. Og jeg er også høj nok til det. Mm. Du går rundt sådan her, og så står jeg sådan heroppe. Ja, nemlig. Og så sådan. Okay, vi ses vloggen. Ikke Svend Svinger. Ses. Det ligner så meget Mester Stig. Mester Stig, er det min far? Ja. Er du klar at lave en sket? Prøv, er det ikke fedt det der? Ja. Got a magic woman. Er det ikke en god sket? Jo. Ej ja, vi skal altså til at tilbage. Så lige nu gør jeg, og vi har lige spillet basket. Har du haft en god? Og hvorfor skal man så dreje på den her for det der lige? Gider du lige stop? Har du været en god dag? Mhm. Hvorfor? Vi ikke har lavet noget skolearbejde. Oh fuck. De spiller bare. Nå, jeg skal snart gå, fordi jeg skal til hudlægen. Skal jeg hvad? Det er akne nu. Ja, du vil godt gå med, ikke? Til hudlægen? Jeg vil godt med. Nej, ikke til hudlægen. Men du sagde lige, at du ikke gad at tage med mig i bussen. Jeg har lige... Jeg tror måske, jeg gerne vil. Åh oh, nej. Men jeg ved det ikke helt. Tak. Hej allesammen. Så er jeg lige kommet af hudlægen, og jeg hader det her. Der går 2 måneder, før jeg kom i gang med behandlingen. Er det fucking irriterende? Okay, så lad mig lige forklare, hvad der egentlig skete lige før. Jeg, som sagt, så skulle jeg til hudlægen, og jeg var så glad og spændt, og jeg glædede mig så meget til bare at få den der recept på isotretinoin-pillerne, og så bare komme i gang. Og jeg må lige forklare det hele. I maj måned, så valgte jeg så, at nu ville jeg simpelthen gerne af med min akne, og min akne, det er det, jeg har på mine kinder her, fordi jeg ikke synes, det var særlig pænt, og fordi jeg faktisk har rigtig, rigtig svært ved det, så ville jeg jo super gerne af med det. Og vi prøvede så at skaffe tid og sådan noget, men prøvede i hvert fald at få en normal tid på min læge, for så at få en henvisning til en hudlæge. Men jeg kunne simpelthen ikke få en normal tid til min læge, fordi der var så mange, der skulle på inden sommerferien, så der var ikke tid. Og så blev der sommerferien. Så jeg gik i hele maj måned, hele juni måned og hele juli måned, indtil at jeg fik tid den 10. august til lægen. Og der tænkte jeg bare, ja, så får jeg bare lige en hurtig henvisning til en hudlæge, og så det. Endelig den 10. august, der skulle jeg til lægen. Og de sagde, at vi kan ikke gøre noget, men vi giver dig bare en henvisning til, at du kan komme til en hudlæge. Og en henvisning, det var bare, at de skulle sige med ord, at du må godt tage til en hudlæge. Så er det over, så det tog også lige 3 måneder. Bare lige, at en eller anden random læge, bare lige skulle sige, at du må godt få en henvisning til en hudlæge. Fint, så fik vi så en henvisning til en hudlæge, og så prøvede vi egentlig bare at finde en hudlæge. Og vi havde hørt rygter om, at der kunne gå fucking lang tid før, at man kunne få tid hos en hudlæge, sådan op til 3 måneder. Men vi fandt så heldigvis en, hvor der kun var en måneds ventetid. Jeg fik så tid der den 10. august til den 5. september, og jeg var bare så der endnu, altså der er freaking lang tid. En måned, det var altså ret lang tid at gå og vente. Så endelig, så bliver det den 5. september. Jeg tænker, fej, en god dag, jeg skal bare vlogge, det hele skal være fucking godt. Jeg får de her piller, jeg kan bare komme i gang, jeg kan begynde på min aknevideo, blablabla. Men nej, fordi hende der hudlægen, hun var bare sådan der, jamen, hun snakkede lidt udenom, jeg var bare sådan, jeg vil bare gerne have de piller. Og så siger hun så, jamen, der skal gå 2 måneder. Før du kan få tid her igen, hvor vi så kan snakke om det. Så jeg har siden maj ventet på de der freaking læger, og jeg var så sur. Og jeg begyndte bare at stortude, og jeg stod bare derinde, og jeg var så sur. Min mor var sådan, jeg kan godt forstå, Louise. Altså, det var der, I lige så det der klip. Det var lige der, jeg var kommet ud. Jeg troede, at jeg skulle i gang, og så ville jeg gå 6 måneder, og så var min akne færdig. Og så er jeg først færdig til maj 2018. Det var der, jeg gerne ville begynde. Hej alle sammen. Der er gået lidt tid. Jeg har været kølet lidt af. Jeg sidder lige og laver noget sell-out arbejde. Og så er der en fra DR, der snart ringer til mig. Og så har jeg lige lagt en ny video ud, som er den der magasin-video, hvor jeg render rundt i magasin. Og så er der også lige kommet en ny video op på magasins kanal, hvor jeg er med igen i Style Challenge. Ikke Style Duel, men Style Challenge på magasins kanal, som er blevet freaking godt afsnit. Og så skal jeg også lige til at svare på nogle mails. Okay. Jeg har lige fået solgt 3 ting. Og jeg er meget i gang med at få solgt noget andet. Det er virkelig mærkeligt, fordi der er seriøst ingen, der har været interesseret i at købe den her skønhed. Ingen, og det ligner endda sådan en konfirmationstrøje, og jeg tænker til dem, der sådan skal konfirmeres og sådan noget. Så ville det da være meget smart. Det var den, jeg troede ville være mest sådan der. Men ellers har jeg virkelig ikke meget tøj tilbage. 6 items tilbage, og jeg har lige fået solgt 3. Jeg skal faktisk bare være hjemme resten af dagen. Okay, så jeg lige hoppet på cyklen, og klokken den er 20 minutter i 8, og jeg er voldtræt, men jeg havde glemt, at jeg skulle ud og spise med Silla og Angelica.
Så jeg håber, at jeg kan få det sådan bedre, fordi jeg har sådan lidt en lortedag, jeg ved ikke hvorfor. Eller det ved jeg jo godt, hvordan det der fucking hudlæge shit. Men jeg håber i hvert fald, at de sådan kan få mig godt humør. Så lige nu vil jeg bare cykle 4 km hen til den der restaurant, Cire i Valby. Så nu vil jeg egentlig bare høre podcast. Jeg elsker det. Hej alle sammen. Ja. Den er sådan en stor tyk mand. Han lige er Bloody Mary. Åh, glemme det. Thank you.